Michael Krøe, det blev et nederlag på 1-0 til Nykøbing, og dermed første nederlag på hjemmebane i den her sæson. Prøv lige at sætte nogle ord på det. Ja, altså, det bliver en hård kamp. En hård fysisk kamp. Jeg synes, når kampen er spillet, så må man tage hatten af for Nykøbing, der bare leverer en topindsats. Og der hvor vi i nogle kampe har kunne dominere kampene på fysikken, så må man bare sige, at de tog kampen op med os og vandt flere af deres dueller, end vi vandt vores. Hvad var ligesom vores gameplan inden den kamp her? Det har været som den har været i mange af de andre kampe, at vi skulle sætte os på tingene fysisk og så spille derudfra og lægge et højt tryk på dem og komme til chancer. Tidligt i kampen, der udgår Jakob Tjørnlund med en skade. Hvilken betydning får det for os? Nej, det får en betydning. Tjørn er en vigtig del af vores, især vores offensiv. Han er rigtig stærk ud på venstre side og kommer med i overlap og i frie positioner på venstre side. Så det gør noget, at vi må skifte på den plads. Og allerede efter en time, der har vi brugt alle udskiftninger, hvor Sebastian Andersen og Anders Holved, de også kommer ind. Hvorfor gør vi det? Nogle gange så venter man til sidst med at skifte ud, og nogle gange så skifter man tidligt. I dag følte vi, at allerede efter en time, at Sebastian og Anders måske kunne komme ind og ændre på tingene. Til sidst der troede vi også lige et kort øjeblik, at vi måske havde fået udlignet, men der blev simpelthen dømt offside på Babajide, som scorede. Hvordan så du situationen? Jamen, altså for min plads kan jeg ikke se, om der er offside, men... Men jeg synes, at dommerne egentlig gjorde det rigtig fint i hele kampen. Og altså, som sagt, så kan jeg ikke lige se den situation. Er der noget, vi kan tage med videre fra den kamp her? Ja, det er der altid. Den skal lige sænke sig og sætte sig. Og så må vi have evalueret på den i morgen. Men med sikkerhed er der nogle ting, vi kan tage med. Både nogle gode ting, vi kan tage med videre. Med sikkert flere ting, vi skal rette. Tak skal du have.